Hej, vi skal fortælle lidt om, hvordan du kan redigere et koncerndiagram. Du starter med at gå ind på det koncerndiagram, du er interesseret i, fuldstændig som du kender det i dag, og så klikker du op i højre hjørne, hvor der er sådan et ret ikon. Det er det, der er markeret med rød cirkel. Når du har klikket på det, så vil du ryge over i det, vi kalder for vores netværkseditor, som egentlig også viser et koncerndiagram, men hvor du har mulighed for at lave en masse ændringer. Jeg anbefaler, at du starter med at tilpasse layoutet, altså hvilke regnskabstal og nøgletal du ønsker at få vist for hver af virksomhederne, og også om du ønsker at få vist for eksempel ejerandelene på en simplere måde. Det er det, vi gør her, og vi gemmer. Når vi har gjort det, så kan vi begynde at arbejde med at tilføje eller lave nogle ændringer til vores diagram, og i det her tilfælde så ønsker vi at vise, hvem er egentlig den eksisterende ejer af Investorlot. Det var en Tommy, og vi har også mulighed for at skrive en kommentar til ham, hvis det er for eksempel, hvornår han er født. Vi kan generelt lægge kommentarer ind på alle virksomheder eller personer, ligesom vi gør det her, hvor vi siger, at en virksomhed ophører. Vi har også mulighed for at kunne få vist alle datterselskaber eller alle ejere på alle virksomhederne i diagrammet ved et enkelt klik. Det er det, vi vil prøve her, hvor vi får vist alle datterselskaber, og så dukker der 3 nye selskaber op. Nu vil vi godt prøve at tilføje et nyt ejerskab til Tommy, som stod øverst, og han skal nu have en 5% ejerandel af en virksomhed, som hedder Republic Holding. Det er hermed gjort, og vi kan nu se, at der er blevet tegnet en streg ned til Republic Holding, som faktisk var en del af koncerndiagrammet allerede. Og der kommer en kommentar på os om, at det først er noget, der gælder per 15. marts. Som vi kan se, så er der nogle udfordringer nogle gange med, at der kan være mange virksomheder med krydsende ejerskabslinjer. Og det vi viser her, det er egentlig bare, at du kan selv, hvis du har lyst, sidde og tilpasse det, sådan så det kommer til at stå præcis som du vil. Og når du er glad for, hvordan det ser ud, så er det bare med at gemme netværksdiagrammet, for så kan du arbejde videre med det en gang senere, hvis det skulle blive aktuelt. Og det er det, vi gør her. Hvis du vil finde dit netværksdiagram igen, så skal du klikke op på dit profilnavn og klikke på mine virksomhedsdata og netværk, og så kan du finde dem derinde og komme tilbage til det igen. Vi kan også udskrive diagrammet, og det er det, vi gør her, så får du efterfølgende en pdf, hvor du kan se dit diagram, du netop har lavet. Du kan selvfølgelig også slette dit diagram, hvis det er det, du gør, eller ønsker, og så kan du gå tilbage, som vi så før, og krydse af og slette. Det var det hele. Tak for nu.